Det er mig, Værsinger, og jeg er blevet tryllet om til et hegn. Snydt, jeg har gemt mig bare om bagved det. Vi skal i dag noget, som jeg måske ikke havde regnet med, at jeg skulle gøre. For jeg har oplevet en masse uhyggelige ting her på det sidste. Men hvis der er noget, man er bange for at gøre, så skal man bare tage det ved hornene, og så gøre det. Så nu tager vi ud til et hjemsøgt hus. Men vi tager ikke ud alene. Vi tager afsted med alle de her. Vi tager elefanthatfyr. Ham der, han er godt forberedt. Han har taget hjelm på. Det er helt perfekt, det her. Men her er vi ankommet ved det mest hjemsøgte hus i hele Roblox. Og det ser ud til, at vi alle sammen er super parat til at hoppe ind i det. Og jeg har min trofaste lommelygte med, klar til at lyse, når det bliver mørkt. Fordi man kan jo ikke tage ind i et hjemsøgt hus, uden at det bliver mørkt. Hej alle sammen, godt at I kom. Jeg har ventet for evigt. Okay, Jack. For evigt? Det lyder lidt mistænksomt, at han har ventet for evigt. Hvordan blev det her hus overhovedet hjemsøgt? Ja, for et par år siden, der var en mand og en søn, der boede her sammen. Okay, så blev det hjemsøgt, bare fordi de boede sammen der. Det er altså ikke så unormalt. Men de kunne aldrig enes, så de snakkede knap nok med hinanden. Og så pludselig en dag, så forsvandt manden og efterlod sin søn helt alene. Okay, det er måske en lille smule. Det er selvfølgelig en trist historie og sådan noget, men det forklarer stadig ikke, hvorfor det er, at det blev hjemsøgt. Ude sønnen der, eller sådan noget, siden det der gamle hus lige pludselig er blevet hjemsøgt og sådan noget. Lad os gå indenfor. Det var overhovedet slet ikke noget svar. Jeg har lommelygte, det er bare roligt. Der er mørkt selvfølgelig, så vi tænder lige lyset. Hey, hvorfor snor I ikke rundt på den der røde pil der? Det kan jeg da godt. Den peger på spider. Er det godt? Nej, stop med at få den til at pege på ting. Ja, okay. Den skal bare ikke pege på mig, så er det fint nok. Klik på mig. Hvad er det? Jeg ved ikke, hvad det var. Der var sket et eller andet der. Der er et skelet her. Kan vi klikke på ting? Der står i hvert fald, at vi skal gå rundt og kigge efter hemmeligheder. Og lad mig lige tænde min lommelygte. Det kan jo være, der er nogle hemmeligheder et eller andet sted. Hvem var det? Hvad var det? Hvorfor? Hvad? Okay, jeg trykker der. Nej, der skal ikke pege på mig. Nej, stop med at pege på mig. Hvad med at pege på mig? Tak. Der kan man klikke på en ting mere. Okay, det er også bare sådan en fest ting. Kan jeg slukke lyset der? Hvad er det for en lyd? Hvad er det for en lyd? Jeg skal altså lige på toilettet. Jeg kommer tilbage om et lille øjeblik. Du kan ikke. Du kan ikke tage os ind i det verdens mest uhyggelige hus, og så... Ja, det så jeg godt. Han forsvandt. Hvad er det, der griner på den måde? Nej! Det så jeg godt, det der ansigt der. Der er monster dernede, er der ikke? Jeg tror, der er monster dernede, eller sådan noget. Hallo? Jeg går bare op. Jeg kravler længere og længere op. Det tror jeg er en... Det ved jeg ikke, om det er en god idé, men nu gør jeg det. Okay, vi er heroppe i toppen. Der er lidt lysere end andre steder. Og det er vi... Nej! Nej, det så jeg godt, det der. Den teleport ud, eller... Den står lige der. Hallo? Monster? Nej! Ej, hvor genialt. Monster teleport lige der, og så falder han bare ned med det samme. Okay, det er måske meget godt. Hvad, pas på ned under, monster er ned under. Hvad er det? Hvad var det? Høj, der var os. Jeg hopper lige ned. Hvem er det, der skriger? Så er der åben, vi kan gå udenfor. Nej, okay, jeg må ikke få lov til at gå udenfor. Lad os gå ned under og komme ud herfra. Ja, det lyder som en god idé, Dan Smile. Hvad er det, der foregår? Okay, så vi gik bare rundt stille og roligt. Du var gået på toilettet, du forsvandt ude på toilettet. Og så kommer lige pludselig et spøgelse af en eller anden. Det teleporter rundt over det hele. Jeg ved godt, at jeg tog herhen for at prøve at tage det uhyggelige ved hornene. Men det, jeg troede ikke virkelig, at det ville være et hjemsøgt hus. Men okay. Okay, så lad os smutte ud herfra, mens vi stadig kan. Ja, tak. Det lyder som en rigtig... Prøver I at gå allerede? Hvad er det, I planlægger udenfor? Ikke noget som helst. Vi vil bare udenfor. Kan vi ikke bare få lov til at komme udenfor? Nej. Hvorfor er døren den er fuldstændig låst, og vi er fanget herinde nu? Men vi kan gå ovenpå. Kan vi ikke gå øverst? Lad os gå ovenpå. Altså, tag det helt roligt. Jeg tror, at spøgelset er smuttet for nu. Jeg kan ikke føle, at han stadig er her. Nå, vi er nødt til at finde en anden vej ud. Hvordan kan du være så stille og roligt, Jack? Det kan jeg helt ærligt. Er der nogen af jer, der tager noget mad med? Jeg er sulten. Du skal ikke tænke på mad lige nu. Men jeg har nogle sandwiches i min taske, hvis du gerne vil have nogen. Værsgo, I må godt tage en sandwich. Bare tage en sandwich. Sammen. Det er en god idé, når man er bange og lige spise. Wow, det her smager så godt. Det er super godt. Det er mig, der har lavet dem. Det er mig, der har lavet de der sandwiches der. Ja, det er ret værd at putte i. Ost, salat, løg, tomater og peanut butter. Nej, jeg er allergisk over for peanut butter. Okay, så der var ikke peanut butter i min. Men der er en af dem, der var allergisk over for ost. Nej. Så skal vi skal lede efter medkit. Vi skal lede efter... Jeg har fundet medkittet. Jeg fandt medkittet! Værsinger reddet dagen. Sådan der. Det var godt. Ja, det var i hvert fald godt, at jeg fandt det medkit der.
Okay, ved hvad der var sket, hvis vi ikke har fundet det medkit? Vi mistede næsten en person, og det er altså din skyld. Stop det så. Det er ikke tid til, at vi skal slås imellem hinanden. Vi er nødt til at finde ud af, som et hold, hvordan vi kommer ud herfra i live. Okay, det er jeg helt med på. Jeg vil meget gerne ud herfra i 100% i live. Lad os finde ud af, hvad der er sket, og så finde ud af en plan. Kan vi slukke pejsen, og så kravle op ud igennem skorstenen? Det tror jeg faktisk er en rimelig god strategi. Er der nogen, der er med på den strategi? Baseballfyr? Nej, okay. Hvad var det? Hvorfor skal der være sådan nogle uhyggelige lyde? Det lyder som en varulv, det der. Er der en varulv heroppe? Hallo? Hallo? Jeg fortsætter stadig øverst op, vil jeg lige sige. Jeg er helt alene heroppe. Hvad nu? Vi er nødt til at finde en udgang. Okay, hvor er udgangen? Til kælderen. Der er en udgang der. Til kælderen? Jeg kan ikke... Hvor? Jeg har ikke kunnet finde nogen kælder. Jeg har kigget over det hele. Det er ved med at lide. Hvad? Hvor kom den fra? Det er som om, jeg har set den kælder der før. Hvor har du nogensinde set den kælder før? Arbejder du sammen med monsteret? Jeg ikke tænkt på det. Jeg sagde ikke noget som helst. Hvad er det for noget? Vi hørte dig alle sammen, hvad du sagde. Alle her har hørt, hvad du sagde. Det er udmærket godt. Du skal... Okay, undskyld, jeg anklager dig. Undskyld, jeg sagde. Tag ned i min kælder. Få en lille overraskelse. Okay, skal vi lave... Jeg ved ikke, er det en god... Jeg har ikke lyst. Jeg har ikke rigtig lyst til at tage ned der, men især ikke når det er monster der siger at vi skal gøre det. Kan vi ikke gå udenom? Jeg tror vi lader være. Nu er I fanget. Held og lykke med at finde en vej ud herfra. Så vi tog ikke ned i kælderen, og nu skal vi finde ud herfra. Okay. Lad os se her. Der er et flot billede af Mona Lisa. Det kan vi ikke bruge. Vent lidt. Kan vi? Er der noget her? Er der en hemmelig udgang her om bagved? Der er ikke nogen. Hvad med her om bag? Min lommelygte virker. Jeg synes min lommelygte er virkelig dårlig. Jeg vil gerne have pengene tilbage for min lommelygte. Hvad er det? Der er noget her om bag. Okay, det var bare en af de andre, der gemte sig derom, baby. Hey, jeg har fundet koben. Nu kan vi brække de der planker op. Okay, det lyder som en rigtig god idé. Sådan der. Lad os komme herind, og så afsted. Hvad kan... Holy moly. Hvad i alverden? Det der kan vi ikke komme forbi. Broen er ikke engang bygget færdig, mand. Lad os gå tilbage. Vi kan ikke gå tilbage. Vi er nødt til at gå forbi her. Det hele er presset sammen, så ja, vi kan ikke gå tilbage. Kan vi gå på snoren? Kan man gå på snoren? Hvem tester, om vi kan gå på snoren? Altså, kameraet bliver ikke blokeret af snoren, så jeg ved ikke, om vi overhovedet kan gå på snoren. Hvad er de der lys der? Er det nogen, man skal hoppe på? Får der lys dernede? Jeg kan ikke få det til at give mening. Vi skal trykke på kassen her, for at få et eller andet med rebet her. Men jeg tror måske, det er en god idé, hvis jeg bare tager lommelygten væk, så rent faktisk kan klikke i stedet for. Men det er sådan noget, jeg er god til, så det er altså klik. Vi skal klikke 150 gange. Sådan der. Så fik vi rebet til at knække. Og så fik vi broen faldt ned. Sådan der. Genialt. Det var bare en hængebro. Det var da ikke så svært det her. Hvad er det her heroppe? Jeg var op til det her lys. Giv mig lys. Se mig, jeg er Gud. Okay, jeg er ikke Gud alligevel. Vi lige kommer op på den anden side, mand. Altså, kom med. Ja, luk os ud. Monster. Hvad er det her? Det så ud til, vi kom væk. Mand. Jack, hvad er det, der foregår? Du har ikke snakket til os i så lang tid. Du står bare der og glor. Hvor er vi nu henne? Okay. Vi skal klatre her. Og jeg kan åbenbart ikke finde ud af det. Hvad? Man kan ikke komme op her! Jeg har stået og hoppet her i 100 år med... Hvorfor den der sten der? Hvorfor var der ikke nogen, der udlagde den sten noget før, mand? Jeg prøvede 100 år med bakke og hoppe op. Jeg kunne slet ikke, men okay. Rummet her er ved at blive overstået. Jack, kom op derfra! Nej, der er en bakke dernede! Kom nu op derfra, mand! Jeg er ikke godt af at være nede i det der. Det er iskoldt vand. Det er ikke, jeg ved ikke, hvorfor der er gået en rørledning. Det er ikke så godt, det der. Nej. Okay, det er ikke så godt, det der. Jeg hoppede lige udenom den der strømboks der. Det er ikke så godt. Mig og ham, fyren med hjelmen, vi er de eneste, der klarede den. Jeg har nøglen. Lad os åbne døren og komme ud herfra. Det lyder som en rigtig god idé. Fyren med hjelmen. Jeg var tæt på at drukne der tilbage. Hvad mener han? Men han er druknet. Han er her ikke længere, ham der snakkede der. Jeg giver dig skylden, hvis vi ikke klarer den. Hey, det skal du ikke. Hvordan kan det være vores skyld? Det er sgu da ikke min skyld. Har du glemt, at jeg redde dit liv? Hvordan? Hvornår? Hvad? Du brækker og ødelægger de her brædder. Okay, så ødelæg den. 3. Ved du hvad? Jeg gemmer mig altså lige herom. Okay. Han ødelagde brædderne. Sådan. Vi er igennem. Jack, hvordan klarer du den? Er det der? Det er spøgelser! Der er faktisk rigtig mange. Disse spøgelser føles onde. Føles som om, der er noget ondt, der vil ske, hvis du kommer for tæt på dem. Ja, Jack, det havde jeg ligesom regnet ud. Sådan er det som regel med onde spøgelser i spil. Ikke? Men lad os nu se, om vi ikke kan undgå dem alligevel. Hvorfor er der sådan en kæmpe sav der? Skal vi ned her? Det tror jeg faktisk ikke, jeg skal. Jeg gemmer mig herom bag kassen. Du finder ham aldrig i spøgelse. Okay, han finder mig måske. Jeg gemmer mig helt ind i hjørnet. Okay, han fandt mig ikke. Bare rolig. Jeg tror lige, han stoppede op. Det kunne være, han ledte efter mig. Spøgelset kommer efter mig. Det gjorde han ikke alligevel. Okay, sådan der. Jeg klarer den. Ja, jeg er bare rolig.
Og ham der. Han er løbet mega langt uden mig. Sådan der. Ingen spøgelser har fundet mig endnu. Jeg skal nok... Jeg er Ghostbusters. Jeg er spøgelsesbusteren. Okay, det var tæt på det der. Det var tæt på. Vi har fundet kæmpe nøglen. Jeg fandt nøglen. Den er kæmpe stor. Det er derfor, jeg kalder den kæmpe nøglen. hvad nu det? Jeg troede lige, det var en labyrint. Men det ser ud til, at det er mere op i... Men hvor er Jack? Hvor er Jack henne nu, lige pludselig? Har vi bare efterladt ham? Ja. Det er bare os to nu. Det er bare os to, Choppy Bunny Buns. Det er bare... Vi skal huske at holde sammen, ikke også? Ikke noget med... Vi skal ikke mod hinanden, Marker. Nej, ikke. Nej, Choppy Bunny Buns. Kom tilbage. Kom tilbage, Choppy Bunny Buns. Buddy. No. Nej, jeg er helt alene nu. Jeg har 40 sekunder til at klare den. Nej. Jeg klarede den. No worries. Choppy Bunny Buns. Nej. Jeg er helt alene i det her. Hjemsøgt et uhyggeligt hus. Vi er nede i kælderen. Hvad er det for en kæmpe kælder, det her? Jeg er ikke fan af den. Jeg er ikke fan af den her kæmpe kælder. Der kollapsede det hele, men jeg klarede den bare roligt. Jeg klarede den. Som den eneste. Lad os åbne døren. Den her dør, det er også den eneste dør, der er. Så lad os åbne døren og se, hvad der gemmer sig inde bagved. Jack! Hvad laver du her, Jack? Hvad er det, der kan se hænge på væggen, Jack? Hvad er det for noget? Det eneste, jeg kan huske, er et monster. Og alle sammen efterlod mig igen. Derefter, så er det hele sløret. Jack, hvad mener du? Jack, du fortalte, at du mødte din far en gang til. Fortæl os lidt om det. Min far, han var en meget hemmelighedsfuld mand. Jeg kom næsten aldrig til at se ham. Og når jeg gjorde, så kiggede han aldrig på mig. Han var altid på sit værksted og arbejdede på et eller andet. Jeg var altid nysgerrig, hvad det var, han arbejdede på. Men jeg fandt aldrig ud af, hvad det var. Midt om natten hørte jeg nogle fodskridt i bunden derude. Og så et stort... Bang! Far havde forladt mig midt om natten, uden at sige farvel eller noget som helst. Jeg var så ked af det. Og han vendte aldrig tilbage. Jeg så kun et lille glimt af, hvad der var tilbage. En sort hjelm med rødt lysende. Wow! Faren arbejdede... Hey far, hvad er det, arbejder du på? Ikke noget, søn. Gå tilbage til dit rum. Lige nu! Der er ikke noget at se her. Jo, faren arbejder på noget hemmeligt noget. Han ser meget vred ud. Han tog dominosmasken på! Ja, ham, der er spøgelsesmorderen. Hey! Jack, hvad gør du? Hvad laver du her? Hvordan fik du mit navn? Det er faren! Det er faren. Far, hvad laver du her i vores hus? Ja, hvad laver du i vores hus, far? Eller, Jacks far? Jeg ville komme tilbage, men jeg kunne ikke. Jeg lavede en anden dragt til dig. Jeg ville have, at du skulle komme med mig. Nej, i hvert fald ikke, far. Jeg kan ikke bare begynde at myrde folk. Tænk på det. Jeg ved, hvem der mobbede dig i skolen, og jeg så dig græde på toilettet. Du kan endelig få hævn over dem alle sammen lige nu. Lyder det ikke godt? Nej, far. Jeg vil ikke myrde dem. De er mine venner. Hallo? Du må ikke myrde os, please. Tror du virkelig på det? Du skal ikke gøre det, Jack. Du skal ikke gøre det. Jack, vi er venner. Vi er bedste venner, Jack. Jack, vi er bedste venner. Fortæl mig, hvad synes du virkelig om mig? Jack, jeg synes, at du er super sød. Og din hat, Jack. Jeg kan helt vildt godt lide dine shorts, og din trøje er nice. Og er det en taske, eller er det seler, du har på? Det er seler. Jack, din seler, de er altså også... Er det en pistol? Er det sådan en pistolsel ting? Men Jack, ved du hvad? Du har sagt nogle søde ting her på det sidste, så jeg siger, at du skal ikke straffes. Jack skal ikke straffes, far. Han skal ikke straffes. Det er man har talt. Er I ikke sure på mig? Overhovedet ikke, Jack. Overhovedet ikke. Jeg vil bare ud herfra lige nu. Jeg kan godt forstå, du lyver. Jeg lyver også lige nu. Jeg vil bare gerne ud. Far, jeg kommer ikke til at hjælpe dig med at myrde uskyldige mennesker. Det kommer du til at fortryde alt sammen. Jack, din far har nogle seriøse problemer. Det får vi at se. Okay. Det er en kamp mellem far og søn. This is bad. Okay. Hvad skete der? Han kylede han lige svær i maven på sin far. Jeg tror han... Hvad var det, du? Hvad var det? Hvad er det, du har puttet i maven på din... Hvad? Slutningen? Det var en slutning. Åbenbart. Jeg kunne ikke se, hvad det var, han gjorde mod sin far. Det er sådan ordentligt. Men jeg tror, han nakkede sin far for at redde os. Men der er en slutning mere, og den skal vi i hvert fald finde. Så derfor hopper vi lige ind i spillet en gang til. Nu er vi tilbage i rummet. Det er stadig kun mig, der er i live. Men den her gang skal vi fortælle os... Skal vi sige til Jack? Jack, du skulle have fortalt os om kælderen. Jack, hvorfor fortalte du os ikke om kælderen? Vi kunne have undgået det hele. Du bare fortalte den, inden vi tog ind i huset eller et eller andet. Du bare fortalte sandheden og sagt, prøv at jeg tror ikke, det er så god en idé. Min far, han er en sindssyg mor, der klæder sig ud som en eller anden kæmpe spøgelse, og går og teleporterer sig rundt, og så myrder folk. Lad være med at tage herind.
Det er en dårlig idé. Ikke også, Dirk? Er det det eneste, du bryder dig om? Er det, jeg skulle have fortalt jer det? Nu kan jeg se, hvilke forfærdelige mennesker jeg er. Jeg har hørt, hvad I har sagt om mig bag min ryg. What, Jack? Slap lige lidt af, Jack. Åh, nej, okay. Papa teleporter. Hvor havde du virkelig behov? Kunne du ikke bare lige have boop, hoppet ned der? Jeg ved godt, der er lidt langt, men... Øj, nu får han hele dragten på. Jack, Jack, du skulle stadig have fortalt os om det med kælderen. Ja, Jack. Tag hævn mod disse forfærdelige mennesker, som gør under vores familie. Muhahaha. Nej. Nej. Nej, hvor teleporter I mig hjem? Nej. Hvis I godt kunne lide videoen, må I meget gerne give den et kæmpe like. Og husk nu, der kommer meget mere camping her og campinghistorier her på kanalen. Så husk at subscribe og slå klokken til. Og hold rigtig godt øje med kanalen. Og vi ses i næste video alle sammen. Hej hej.